Utopia ligger i Northern Territory, ca. 270 km nordøst for Alice Springs, Australien. Navnet Utopia stammer fra de europæiske immigranter, som kom hertil i 1880'erne. Navnet er sandsynligvis opstået som en fejlagtig udtale af det oprindelige Utorupa, der betyder den store sandbakke. Det er en utopi at tro, at jorden er til at leve på i fremtiden. Derfor udtænker kunstnergruppen Archigram i 1964 The Walking City, en hel by med ben til at leve i efter apokalypsen. Utopierne kommer tilbage i kunsten. Den forbandede utopi. Utopia overhalede den virkelige verden. Ordet utopia bliver brugt i en mængde sammenhæng, men hvad betyder det? Hvad er utopia, spørger brugeren Grammas på webportalen mobildebat.dk kl. 5:18 og fortsætter. Jeg vil gerne vide helt præcist, hvad det er for noget, da jeg tit hører det blive brugt i forskellige sammenhæng, men er i tvivl om, hvad det helt konkret er. Og please, lad være med at sige, at det er de udstøttes ø, fordi de har set det i Robinson. En hurtig Google-søgning på Utopia giver 19.200.000 hits. Et af de øverste links fører til Wikipedias artikel om Thomas More. Utopia er en ø, hvis beliggenhed man ikke er helt sikker på. Thomas More beskriver i sin bog Utopia den fiktive sømand Rafaels rejse med Amerigo Vespuccio til Amerika omkring år 1500. Rafael er rejst videre på egen hånd og er kommet til det ukendte land Utopia. Han møder en indfødt og spørger: Fortæl mig, min gode mand, efter hvilken plan er dette land bygget, og hvordan bliver det regeret? I Utopia er alle byer ens, har den ideelle størrelse og ligger tilpas tæt på hinanden. Al ejendom er fælles, og der er nok af alting. Man kan bare tage, hvad man har brug for. Ægteskabet er helligt. Til gengæld må man se hinanden uden tøj på, før man siger ja. Utopia er den ideelle stat, formuleret af filosofen Platon 400 år før vores tidsregning. Staten har fået sin form fra mennesket selv. Forskellige dele af kroppen har forskellige egenskaber og dyder. Til hovedet hører fornuften. Den styrer visdom, Sophia. Filosofferne styrer staten. Til brystet hører de højere følelser, harme og aggressivitet. Den styrer mod, Andrea. Vogterne beskytter staten. Til maven hører de lavere følelser. Sult, begær og dovenskab. Den styrer mådehold, Sofrosyne. Håndværkere og slaver producerer det nødvendige, så de andre kan hygge sig med kunst og sport. Den moderne fodbold er konstrueret præcis som kulstofmolekylet Buckminster Fullerin C60. Fullerin-molekylet er opkaldt efter den amerikanske arkitekt Buckminster Fuller, som opfører kæmpe bygningsværker i disse geometriske former. Fuller peger i sin bog Betjeningsvejledning for rumskibet Jorden fra 1963 på, at jordens ressourcer er begrænsede og at al fremtidig teknologi må være bæredygtig. Vi må udrette mere med mindre forbrug af ressourcer. Thomas More opfandt ordet utopia i 1516. Utopia kommer af græsk topos, som betyder sted, og u, som enten kan staves ev, og som betyder god eller perfekt, eller o, som betyder intet eller ingen. Altså en dobbelt betydning, det perfekte sted og stedet, der ikke eksisterer. Hi, newbie Raphael. Welcome to Utopia. Hi, thank you. Selvom alting er fælles, og man må gå ind hvor som helst, er der alligevel altid nogen, der finder på forbrydelser. Any problems? Just ask, okay? Så har jeg altså også et fængsel. Ah nej, som straf for forbryderne ringe af guld i ørerne, guldringen på fingrene og guldkæder rundt om halsen. Så er det nemmere at kende. Utopia er et velordnet sted. Der er faste regler, og alle ting er fælles. Der bliver holdt øje med en, og der er hele tiden noget, man skal. Det kan lyde lidt kedeligt. Ideen om Utopia bliver til en tid, hvor småbønder tvinges væk fra deres jordlodder og sendes på landevejen uden noget at leve af. En tid, hvor bander af ledige lejesoldater muntrer sig med at udforske og plyndre. En hård tid for forretningsmændene, som har et hyr med at henrette forhenværende bønder, der ikke respekterer den private ejendomsret. En tid, hvor de fleste længes efter et øjebliks fredelig kedsomhed. Utopia ligger slet ikke på jorden. Neil Armstrong sætter i 1969 som det første menneske foden på månen. Og samme år løber verdens største musikfestival, Woodstock Music and Art Fair, af staben. I juni 2005 kræver 520 velrenommerede amerikanske økonomer en legalisering af marihuana. Blandt dem er den liberalistiske Chicago-økonom og Nobelprismodtager Milton Friedman. Utopia er et liberalistisk samfund. Den spontane orden, der opstår, når mennesker handler og agerer sammen i et decentralt, forbrugsorienteret marked med individuel frihed, ejendomsret og minimal statslig indblanding. Hi, I'm Arnold Schwarzenegger. And I would like a moment of your time because I wanted you to know something.
I had to come to America. I had no money in my pocket, but here I had the freedom to get it. I've been able to parlay my big muscles into big business and a big movie career. Along the way, I was able to save and invest. And I watched America change. And I noticed this, that the more the government interfered and intervened and inserted itself into the free market, the worse the country did. But when the government stepped back and let the free enterprise system do its work, then the better we did, the more robust our economy grew, the better I did, and the better my business grew. Den liberale økonom Milton Friedman besøger Island i 1984, præcis 200 år efter vulkanen Leki havde det store udbrud, som dræbte en fjerdedel af Islands befolkning, ændrede det nordatlantiske klima, indhyllede Europa i en svovldioxidtåge og blev en af årsagerne til den franske revolution. David Oddsson, som bliver islandsk statsminister i 1991, er meget inspireret af Friedman. I 90'erne gennemfører han en omlægning af økonomien, hvor blandt andet virksomhedsskatten bliver nedsat fra 45% til 18%. Island går fra at være verdens 54. frieste økonomi til at være den 9. frieste i 2004. Utopia ligger i Oneida, New York State, Amerika. John Humphrey Norris er overbevist om, at Jesus er kommet tilbage til jorden allerede i år 70, og at man derfor med god samvittighed kan begynde at leve en paradisisk tilværelse på jorden med det samme. I Oneida er der fælles ejendomsret, lige ret for mænd og kvinder og stort set fri sex. Ægteskaberne omfatter grupper af mænd og kvinder og bliver løbende suppleret op med nye ægtefæller. Problemet med de mange børn, som vil komme ud af arrangementet, har Norris fundet en snedig løsning på. Den løsning kunne Karl Marx måske godt have brugt. Han får selv 6 børn, hvoraf kun de 3 overlever. Til gengæld bliver han fader til marxismen. Marx udgiver i 1848 det kommunistiske manifest, og hans teori er, at samfundet vil udvikle sig fra kapitalistisk til socialistisk og endelig til kommunistisk. Utopia er et kommunistisk samfund, hvor alt er ejet i fællesskab, hvor der ikke eksisterer undertrykkelse og mennesket er fri. Mange lande har forsøgt at realisere denne utopi, f.eks. Sovjetunionen, Kina, Cuba, DDR, Jugoslavien, Nordkorea og Kambodja. Utopia er et kommunistisk samfund, som udelukkende består af bønder. Bønderne ejer jorden i fællesskab. Der eksisterer ikke en overklasse af fabriksejere, butiksindhavere, professorer, studerende, biludlejere og turistguider. De er blevet udryddet. Der er kun brug for bønder. Vi er meget entusiastiske ved tanken om at arbejde uden elektrisk værktøj. Vi kigger på vores økse, kniv, skraber og træhammer. Pol Pot har med sin kommunistiske hær taget magten i Kambodja i 1975. Pol Pot har fået sine idéer om det ideelle samfund som studerende i Paris i 1950'erne. Cirka 200 år efter udgivelsen af den store franske encyklopædi. Utopia er et ord, der ikke er med i den store franske encyklopædi, som udkommer i 1751. Voltaire, en af de store bidragydere til encyklopædien, skrev nogle år senere om Candide, en ung mand, som rives ud af sit drømmeunivers og desillusionerede må sande realiteternes grumme verden. Han forkaster troen på utopierne og mener, at vi må kultivere vores have. Utopia er en engelsk haveby. The Garden City Movement blev grundlagt af Sir Ebenezer Howard i 1898. Havebyerne er selvforsynende, autonome samfund med områder til beboelse, industri og landbrug, omgivet af grønne bælter. Utopia er den ideelle by Ville Contemporaine, nutidsbyen, som den franske arkitekt Le Corbusier tegner i 1922. En by til 3 millioner mennesker. Alle funktioner, kontorer osv. er samlet i højhuse, omgivet af lave etageboliger. Gående og kørende trafik er adskilt. Et centralt bycentrum rummer restauranter, butikker og fællesanlæg. Ovenover flyver en flyvemaskine. Deropfra er det let at se hele planen for sig. Nede i gadeplan kan det være svært at se sig selv i utopien. Så hvordan får man folk med på de store idéer? Den franske pilot Antoine de Saint-Exupéry siger, hvis du vil have et skib bygget, skal du ikke samle folk, uddele opgaver og holde dem i ørerne, men lære dem at længes efter havets uendelighed. Utopia er også det nye Atlantis, solens stad, Oceana, Tamoe, Harmonia, New Lanark, Ikarien. Det modsatte af utopia er dystopia, det værst tænkelige sted. Ordet blev opfundet af John Stuart Mill i 1868. Dystopisk var hans ord for en idé, som godt nok var uigennemførlig, men for ringe til at blive kaldt utopisk. Frankenstein, den første science fiction roman, er en dystopi skrevet i 1818 af den da kun 19-årige Mary Shelley.
Dystopia er også fortællingerne Paris i det 20. århundrede, The Time Machine, Metropolis, 1984, Farver Ny Verden, Fahrenheit 451, Doctor Who, Warhammer, Blade Runner, Half-Life 2. Shelleys mor, Mary Wollstonecraft, er kendt som en af de første kvinder, der skriver, at kvinder og mænd er ligeværdige. Norges løsning på problemet med de mange børn er hans egen opfindelse. Hans kone har, efter 5 smertefulde fødsler, ærligt talt mistet gejsten. Og i sin kamp med cølibatet opdager Norris en metode til at undgå ejakulation, men bevare fornøjelsen. Hans kone bliver tilfreds, hvilket hun ikke har prøvet før. Det lille samfund fungerer i små 30 år, indtil der udbryder et oprør blandt de unge mænd. De anklager Norris for alene at ville oplære de unge piger, mens de selv, af gode grunde, kun må øve sig med de ældre kvinder. Opfinderen af ordet dystopia, John Stuart Mill, skrev bogen om undertrykkelsen af kvinderne, oversat til dansk af Georg Brandes i 1869. Altså præcis 100 år før Neil Armstrong i 1969 satte sin fod på månen og verdens første musikfestival. Men der har vi lyst til. Hvad står der her? Fases. Utopia er en fascistisk stat. En stærk stat, som patriotisk sørger for fædrelandets vel. Fases betyder bundt, styrke gennem enhed. I 1922, samme år som arkitekten Corbusier lavede den store plan for nutidsbyen, kommer fascisten Mussolini til magten i Italien. Mussolini er optaget af det nye menneske, og også af det nye by. Han inviterer Le Corbusier til at forelæse om arkitektur i Rom 1934. Præcis et år før Vatikanet i 1935 helgenkår forfatteren til Utopia, Thomas More. More har gennem hele livet høje embeder for den engelske konge. Han nægter imidlertid at underskrive en lov, som sætter den værtslige autoritet over pavens. For det bliver han dømt til hængning, slæbning og opdeling i kvart. På benådning bliver det dog lavet om til blot at få hugget hovedet af. At More forsvarede paven så stærkt i 1553 er nok en medvirkende årsag til en helgenkors af den katolske kirke i 1935. I øvrigt også året, hvor Unita-samfundet, det med de omfattende ægteskaber osv., skifter navn til Unita Limited, en af verdens største producenter af sølvtøj og bestik. Den opdagelsesrejsende Amedeo Vespuccio udgav i starten af 1500-tallet flere fortællinger fra det nyopdagede Amerika. Han fortæller blandt andet om, hvordan Inka-riget i Mellemamerika var organiseret som et ejendomsløst samfund, hvor man, ganske vist i adskilte klasser, arbejdede for det fælles bedste. Thomas More er i sin Utopia meget inspireret af disse fortællinger. Utopia er en by i Mexico. Den venlige by Santa Fe, der hvor Mexico City ligger i dag, bliver grundlagt af den spanske biskop Vasco de Quiroga allerede i 1535. Byen er organiseret efter Thomas Mores utopiske model. Grammars spørgsmål, hvad er Utopia, besvares kl. 17.25, kun 7 minutter efter det er stillet. RVU 84 skriver, det stammer nok fra ordet utopi, som alt efter sammenhæng kan betyde en opdigtet mønsterstat eller et uopnåeligt samfundsideal. Så nu er Grammars både en lille smule fejlinformeret og en del klogere. En elevator direkte op til himlen er en mulighed. Det, som har muliggjort rumelevatoren, er de superstærke nanorør, også kaldet cylindriske fullerenes, en videreudvikling af det kulstofmolekyle, som er opkaldt efter Buckminster Fuller, ham med betjeningsvejledning for rumskibet Jorden. En rumelevator består af et kabel fastgjort til Jordens overflade, og i den anden ende, 36.000 km ude i rummet, en modvægt, f.eks. en rumstation. Inertien og centripetalkraften sørger for, at kablet forbliver udstrakt. Det forventes, at elevatoren i første omgang skal kunne medbringe 5 tons. Utopia ligger i Northern Territory, ca. 270 km nordøst for Alice Springs, Australien. Til enhver sti, til den lille forhøjning, selv til det helt flade stykke hører, ifølge den oprindelige befolkning, en fortælling. Fortællinger om, hvordan verden blev skabt af ånderne i drømmetiden, og om, hvordan harmonien opretholdes i verden. Mm-hmm.